Dyret i hjertet. En LEF-podcast. Tredje sæson af historien om detektiverne Lafitte og Dupont. Med Jakob Malikus Hald som Anton Dupont og Rasmus Malling som Gilbert Lafitte. Episode 3. Jeg går ned mod drengerne. De sidder der til højre ind under de ødelagte halvtag. Sanse 11. Ja. Der sidder Jean. Ej, der er Jean. Lad os gå og snakke med ham. Jeg skulle hellere bruge spruten på Jean, så mange selvfølgelig. Men det undrer mig bare, at jeg ved, hvad jeg. Hvorfor? Tror du, han er død, eller hvad? Du gav ham 10 nejmer. Ja, dem har han vel drukket op. Så gik han. Ja, ja, selvfølgelig. Undskyld, du har ret. Kom, lad os gå og snakke med Jean. Hej, Jean. Jeg sidder halvsovet, da du kommer derhen. Skubber lidt til ham med fodet. Hej, Jean. Hej, Jean. Åh, for fanden, kammerat. Det lyder ikke så godt. Jeg kender sgu da dig et sted fra. Ja, du kender mig et sted fra. Det var fra bedre dage, dengang med La Rouge. Det er sgu rigtigt. Ja, det er sgu rigtigt. Hvordan går det? Men hun er død nu. Ja, hun er sgu død nu. Hun er sgu død? Det er hun. Det er hun, Jean. Det er ikke så godt. Har I noget sprudt? Ja, det har vi. Her. Det var sgu jeg, der gav mig penge, mand. Ja, det er det. Ja. Må vi sidde ned? Ja, ja, sidde det ned. Du, Er det Ottos? Det er Ottos mors. Den er helt nyladet. Hvad var det smag? Den er helt frisk. Så åbner han og drikker han. Så er du bare en ordentlig tår. Du trænger til det. Det er varmt. Ja, det er godt. Hey, dreng, I må lige drikke med her. Det er varmt. Du, Jean, tror du ikke lige, at du skulle købe dig et ordentligt tæppe? For hvad? Giv ham 2 vejmark. Jeg brugte alle de penge igen. Ja, det tænker jeg sgu nok. Jeg giver ham 7 vejmark. Jeg gik ned på jazzen. Ja? Jeg har ikke haft råd til at være på jazzen i mange år. Så sad jeg der. Helt til den lyse morgen og lyttede på jazz. Og drak øl. Og røg cigaretter. Det er simpelthen gamle dage. Fedt, ja. Det var vidunderligt. Du, vi fik ham sgu. Fik I svin? Ja, vi gjorde. Ja. Vi fik lånehegn. Vi fik faktisk en begge 2. Ja, det er fandme fortjent, mand. Jeg troede aldrig, man kunne fange sådan noget. Møg svin begge 2. Nå, det var en anden historie. Men vi skal lige høre om noget andet. Fordi vi er ude på en ny sag. En ny sag? Ja. Og det ser desværre ud, som om det er sådan nogen hernede fra, at der forsvinder, hvis du forstår, hvad jeg mener. Ja, for fanden. Ja, for fanden. Jeg ved sgu, hvad kofferne mener. Det forsvinder sgu. Ja. Ja. Hvad er det for en... Hvad fanden sker der? Først, hvad er ham? Det er den nye. Den nye? Ja, der er kommet en ny fyr, ikke? Ja. Rigtig taberrøv, ligesom os andre, ikke? Men han var sgu gået skridtet videre, du. Nå. Jamen, han sad der, sgu derovre og tog noget delir. Tog han delir? Så pludselig var han væk, du. Ja. Hvornår var det? Er det en måned tid siden? Det er cirka en måned tid siden. Det tror jeg bestemt. Så I noget om, hvad der skete med ham? Der er sgu et uhyr. Hvad for noget? Der er et uhyr. Det render rundt, mand. Det er rigtigt, hvad jeg siger, mand. Tynden, han siger, det er noget, politiet har opfundet, mand, så de kan komme af med alt det fattige. Det hedder os, du. Det hedder os. Slipper os væk i mørket. Det er ikke rigtigt, hvad jeg siger, tynden. En stor, tykke mand, der sidder deromme bag, han nikker. Har I set den? Jeg har set den. Og jeg er ikke den eneste, der har set den. Hvor stor er den? Dobbelt så høj som mig. Og som dig. Men der skal ikke så meget til. For at være dobbelt så høj som mig. Måske 3 gange så høj som ham, ikke? Kæmpe stor, stærk, kæmpe gave. Hvor fanden har du set den her? For helvede i havnen, den lusker rundt her. Og æder dranker, ikke? Men der er jo ikke nogen, der gider redde os, vel? Men hvor mange er der forsvundet? Det er noget, de har opfundet, du. Det er en ny måde, de vil komme af med os på. Hå. De er snedige derinde, du. Det er det der nye Karnum, ikke? Og så noget mana-teknologi. Jeg har læst om det, det er ganske vist. Ja, så er det jo ganske vist. Det er der jo ingen tvivl om. Du, Jean. Hvor mange er der forsvundet? 3, i hvert fald. Ikke flere? Det lærer jeg om manden, som vi kalder ham. Ja? Sutteren. Sutteren? Og skoen. Og skoen. Men forsvandt skoen før sutteren? Ja, skoen forsvandt nok først. Ja, først var det ham, der lærer om manden. Det lærer om manden, ja. Ja, ja. Han har sgu ikke tænkt på. Han tænkte på, at han var færdig, men han tager det lærer om manden. Ja, det er også noget værre. Før taber om manden. Ja. Og du er sikker på, at det var et uhyre? Jeg skal lige have noget af den der. Så er du bare en ordentlig tår. Det er pissekoldt. Det skulle også lige meget, man blev blind. Ja, og så var det sket. Det var dig, tynde mand. Det var dig, der så det, mand. Ja, det var mig, der så det, siger tynde. Det var nede i havnen, du. Nede i havnen? Kæmpe stor. Et tag med dens kæmpe klo, og så lå altså han der bare, du. Så lå skoen der bare, han lå der bare, du. Og så tog han fat i ham, og så rev han ham bare væk i skyggerne, mand. Jeg siger dig, han rev ham væk i skyggerne, og du fatter ikke, hvor meget han rev væk i de der skygger. Så han rev ham altså bare væk i skyggerne? Ja, som han sagde. Og det var nede i havnen. Altså ikke her, men... Jo, du kan se det lige dernede, mand. Dernede gennem mellem husene, hvor man kan se havneområdet, ikke? Dernede? Ja, ja, jeg sad nogenlunde sådan nogenlunde her, ikke? Og så... Han lå derfor, jeg så det, mand. Og du gav, jeg så det. Hvad fanden, jeg så det, Emil?
Okay. Det var sgu hyggeligt. Ja, det lyder meget vemmeligt. Et slag, et slag, et hug, og så bare ind i skyggen. Så ind i skyggerne, ja. Okay. Jeg tror, vi går dernede på havnen og kigger. Så luskede den også rundt senere. Senere? Senere. Ja, så tog den sutteren. Nå, på den måde, ja. Altså nogle dage senere. Ja, det var det vist nok. Ved du hvad, du, de der dage der, ikke? Altså, det er sgu ikke så nemt med de der dage der nogle gange, ikke? Jeg ved sgu ikke rigtig, hvordan de ser ud. Altså, Nej, men det er også okay. Det skal du ikke, tænke på. Du, Anson, skal vi ikke gå derned og kigge? Vi går lige ned og kigge. Ja. Kan du vise os, hvor det var? Det kan jeg godt, men det er hårdt, ikke? Det slider på tøjet og går hjemme ned i stormen, ikke? Men der er lidt mere også smås. Ja, det kan man jo ikke rigtig køre tøj for. En vejmark måske? Ja, giver mig vejmark. Kom nu. Kom, tønden. Kom, vis os dig. Han rejser sig prusen op. Så stolper han der ned af. Ned forbi jeres bil. Vi har parkeret ikke så langt derfra. Helt ud på månen. Hvor regnen slår ind fra bilen. Ej, nu kæft, mand. Vi kan jo straks se, at det her er jo basket. Ja, der er ingenting. Okay, der er ikke nogen krassemærker eller klogmærker måske. Sanse 14. Sanse 20. Lidt længere ned ad træbygningens væg. Der kan I se, at store dele af væggen er gået i stykker. Det er helt sikkert blevet ødelagt af vind og vejr, ligesom så mange andre bygninger hernede. Men det er også tydeligt at se, at der er noget af det, der for nyligt er blevet brækket af. Er det et hus, eller en skur, eller noget? Det er nogle gamle bådskure. Lad os lige gå hen og kigge. Nå, tynden. Tak for hjælpen. Vi ses. Husk at bruge penge på tøj. Mange tak. God regnjagt vil måske ikke være fornægte. Jeg kigger på jer. Prøv at sige et eller andet, men kommer bare til at bøve, så går han tilbage til de andre. Lad os, lige se på det der skur der. Hvad har du fået øje på? Der er noget derovre. Prøv at se her. Ja, det kan jeg godt se. Ja. Vi går ind og kigger på det store hul. Der er flere af dem ind til bygningen. Det har været et større bådskur, det her. Og ganske rigtigt kan man se, at der er nogle brædder, der er blevet knækket, og træet stadig lidt lyst indeni. Feltkundskab 15. 20. Nå, det er blevet brækket af. Der er ikke nogen mærker efter klør. Vi går ind og undersøger. Sanse 13. 19. Prøv lige at se her. Hvad har du fundet? Det er træet, der er brækket af. Der ser jo nægteligt ud som om, at der er mærker efter store, skarpe, kraftige klør. Det er sgu klør, det der. Må man se? Ja, prøv at se. Nej, det kan jeg godt se. Et hånd med store klør er grebet fat i det stykke af væggen og brækket det af en eller anden grund. Altså, hvor stor er den hånd? Er den så stor som min, eller? Dobbelt så stor som min. Hold nu kæft, man. Jeg tror, det er en rigtig hånd, det her. Ja, det kunne godt se sådan ud. Så er det ikke helt bare... Men hvorfor er den kommet herindefra? Den ligger på lur herinde. Hvorfor den så brækket det stykke af? Nej, jeg tror, den er væltet ind. Jeg tror, den er væltet ind i muren udefra. Jeg tror ikke, den sprang ud, altså du kan se, træet ligger inde i huset. Ja, det er selvfølgelig rigtigt, ja. Så det er kommet udefra. Lad os gå ind og se her. Det kan være, det her, den er blevet slået ihjel. Det, han har trukket. Han sagde, han trak den ind i skyggerne. Måske er det her, altså. Ja, jeg finder lige min lommelygte fra mit søgeudstyr. Det gør vi begge to. Der er mørkt derinde, under det gamle tag. Så man kan ikke se så meget, så I bliver nødt til at bruge lygterne. Og det første, jeg bemærker, det er, der er blod ud over det hele. Det er her, det er blevet slået ihjel. Jeg lyser lige rundt hurtigt, sådan, ja. Og ser, om der er nogen. Jeg har ikke nogen. Okay. Det er heller ikke et sted, man skal opholde sig. Det der tag kan godt styrt sammen. Det der tag kan hurtigt styrt sammen. Især det her blæsevejr. Lad os få undersøgt stedet hurtigt, og så komme ud igen. Ja. Feltkundskab 22. Der kan jeg slet ikke være med. Ej, jeg laver lige en omrug. Jeg kan ikke hjælpe dig. Jeg bruger lige en udbytte og bruger mit hjælpegrad, så jeg kan få lov til at omrug igen. Okay, nu har jeg slået 4. 3 gange streg. Ja. Okay, jeg bruger et udbytte mere. Ja. Og laver omrug for 20 der. Sådan. Så. Det var meget bedre. 19. Så bruger jeg lige en kraft til fokus, og så når jeg lige præcis op på 22. Masser. Glimrende. Da jeg går rundt og kigger, får du klar et hurtigt overblik over, at der er mere end en, der er blevet slået ihjel her. Det er der mere end en. Der er i hvert fald 2, måske 3, der er blevet slået ihjel herinde. Så det her, det er det sted, den slæber dem hen og slår dem ihjel. Og når den har forladt huset, gør den det gennem et hul på den modsatte side af huset herovre. Okay. Så det er her. Det er her. Og lige pludselig så knæser så, til lad os komme ud for fanden, Anton. Hvad løber vi? Fysik 18. Nej. 13. 8. Jeg skubber den op. Jeg bruger en fokus. Klar den. Jeg bruger lige et udbytte mere og laver et område. Ej, mand. Jamen, så prøver jeg da bare min sidste 3. Jeg skal slæve dig ud, altså. Og så klarer jeg den også. Nu har jeg brugt alt min kraft. Okay. Alt min fokus. I spurgte alt, hvad jeg kan ud af det hus. Og så vælter det ned over her. Slået jer ihjel, hvis jeg havde været der. For satan, mand, det var tæt på. Hok. Hold nu kæft. Over til venstre kan du se, der kommer nogle af de hjemløse drankere ud og kigger, hvad der skete. Det var der ordentlige rebeller, jo. Jamen, jeg tænkte på, om der var nogen, der satte det gang med vilje. Ja, så er der nogen op på taget. Kigger jeg omkring. Sanse 23. Ej, kan du give mig en omhul? Jo, jeg kan give dig en omhul. Ej, så slår jeg mig igen. Okay, et mere. Kom nu. Så fokuserer jeg 2 gange og opnår det. Med hiv og sving. Der er ikke nogen at se ned. Heller ikke, altså, nede i de der. Det samme styrtede tag der. Der har ikke været nogen i nærheden af det hus. Det må være vinden.
Det står mig også af helvede til. Lad os komme væk. Feltkundskab 19. Dubla. Kan du stikke mig i bamsen? Ja, det kan jeg godt. Hvad skal du have? Peptablet. Du får lige en peptablet af mig. Med to peptabletter inden for vesten, så kan jeg få hus to gange. Så du går rundt og tjekker det der hus ud, og må konstatere, at det er nok bare faldet sammen. Stormen var for voldsom. Det var bare påfaldet, ikke lige da vi stod derinde, ikke? Ja. Det var godt nok tæt på, det der, Anton, det var. Anton? Ja? Jeg tror godt, hvad jeg ved, hvad vi skal nu. Vi skal i biomæl. Ja. Der har vi jo nogle af mine yndlingskunder. God aften, god aften. Ja, god aften, Ine. God aften. Der er ikke nogen ude i biomaterne. Der er faktisk ikke kommet særlig mange gæster i dag, den her storm. Nej. Kan man købe klipkort? Altså til mig eller til maskinen? Til maskinen, ja. 20 om måneden, så kan du komme lige så meget du vil. Ja, det er hurtigt tjent hjem. Jeg køber et til 20. Jeg køber også et abonnement. Så skal I bare lige udfylde papirerne her. Tak for hjælpen. Jamen, tak. Det var så let. God stormvejr. Ja, tak. Oh, det er forfærdeligt blæsevejr. Altså, nu har vi jo snart lagt hele vores opsparing her. Skal I så ikke snart have nogle nye biomater? Det har vi snakket om, men du ved, han er lidt fedtet deroppe, ikke? Sådan er det jo. Men så kan du sige til ham, at nu har vi tegnet et abonnement. Hvis vi skal tegne det igen næste måned, så... Er du klar over, hvad sådan en maskine koster? Nej. Nej, det ved jeg heller ikke. Det er sikkert dyr. Det tror jeg, den er. Tak for i aften. Tak håber for ikke, jeg håber ikke, vi ses lige... Med det samme. Senere. Næste gang er det på abonnement. Det er det. Ja. Har du noget udbytte? Ja, jeg har to. Vil du have dem? Ja. Godt. Lad os lige sætte os ind i bilen og få en kop kaffe. Du drikker kaffe, og jeg drikker... Kaffe. Kaffe. Og en lille spids. I vender tilbage til bilen, så det er ind i den. Hvor er min kop henne? Er du sikker på, at du ikke skal lige have lidt til nerverne der, efter det der tæt, du har været at få i skallen? Jeg holder lidt i kaffen. Ja. Skål, du gamle. Det var tæt på, mand. Ja, det var sindssygt tæt på. Gammel lort. Hvorfor skal vi altid være sådan nogle steder? Det ved jeg sgu da ikke, men prøv at høre. Sagde med Mancini, der skal være det taget sgu da ikke ned. Ej nej, men det var da interessant, det gjorde det samme sted. Der er noget, der ikke passer med den her varulv, hvis det er en varulv, ikke? Altså for det første passer det ikke med de her månefaser. Nej, det er helt forkert. Og for det andet, den her varulv, så dræber den sin offer her, og så slæber den med under armen tilbage til huset og æder hjertet ind i huset. Hvorfor skulle den dog gøre det? Det er jo åndssvagt, altså. Drømmebutikken, ikke? Det tænkte jeg også på. Tag ned og snakke med Iris. Ja, Iris. Du har godt øje til hende, nu, hva'? Hun er sgu en flot pige. Ja. Hvad med Leopold? Leopold hvem? Ja, din hund. Hvad for en hund? Jeg har sgu da ikke nogen hund. Det sagde hun sgu da sidst, vi var der. Nå, det der. Ej, nu er det der fordrukne slutter. Du har ikke gemt den der sten nogen steder på mig, vel? Nej, nej. Jeg rydder min lommer. Den ligger din hænder. For helvede! Anton! Ja? Jeg gider ikke se den der sten mere. Jeg tyrer den ud. Hvad laver du, mand? Den skal jo hjælpe dig. Rend mig i røven med den sten. Du fik jo også den der, hvad hedder det? Har de hjulpet en skid? Tigerøje, eller hvad for sådan noget? Ja, du fik en, der var god mod dyr, og du blev helt kærlig og varm ind i. Har du været særlig kærlig mod din næste for nylig? Ja, dig. Men ja, okay, den, måske du fik mod en, mig. Der skulle hjælpe med dit sexliv. Hvordan ja, går det? Ja, det er det, jeg mener. Tror du så, at de skidesten virker alligevel? Går du med den der sten? Nej. Nej. Okay, så måske nej. Du skulle prøve det. Nu kører vi. Hvor lang tid har vi, inden vi skal være til det åndssvage hus? Hvad er der klokken 8, ikke? Jo. Klokken 5:30. Godt. Det kan vi godt nå. Der er ingen grund til, at vi kører derned og roder rundt, før vi skal være der alligevel. Nej. Det kan være, hun kender hende der gissel. Ja, ja. Det har jeg da tænkt på. Ja. Lad os køre ned til Iris. Vi kører ned i drømmebutik. Jeg holder ind ved kantstenen ude for en drømmebutik. Der er store ruder, hvor man kan se ind. Man kan se alle bogreolerne. Man kan se de store kurve med stenen og krystallerne. Jeg går ud af bilen, går igennem stormen over til hoveddøren og lukker ind. Ui, nå, lige ved at ryge igen. Min hat. Klokkerne ringer blidt. Så kommer hun gående i sin lange, grønne, løse kjole. Stopper op og smiler helt op, da hun siger. Hej, yes. Det er fedt. Ja. Og Dupont. Ej, grønt klæder dig også godt. Tak. Det er Gilbert. Det ved du godt, ikke? Gilbert. Ja, Gilbert Lefitt. Nå, Gilbert. Ja. Nej, jeg tror aldrig, jeg fik dit fornavn. Nej, det tror jeg ikke. Hej, Gilbert. Hej. Yes. Og hvad hedder du? Jeg hedder Anton. Anton Dupont. Gilbert og Anton. Fra Dupont Lefitt. Det er hyggeligt at være på fornavn. På Lefitt og Dupont. Undersøger. Nu er vi kommet for at spørge om hjælp igen, kan jeg se. I hvert fald kommet for at tale med dig om noget. Jeg kigger rundt, om jeg ser, om jeg kan finde en af de der kurve, hvor der ligger månesten i. Ja, det kan du. Kan godt holde snitterne for alle de der sten der. Jeg gider det ikke. Har de hjulpet jer, de sten, I fik? Enormt. Det er det, jeg sagde. Jamen, han vil jo ikke gå, men... Anton, jeg troede, vi havde en anden tag. Der var noget mere alvorligt end de her sten. De er op og ind og trækker på skulderen. Okay. Undskyld, yes, undskyld. Vi kan ikke stå i butikken. Kom. Nej. Lad os gå om bag. Tak. Så bringer jeg hun igen ind i kirkelokalet, hvor hun sætter sig på en af bænkene. Nå. Yes, jeg ved ikke rigtig, hvorfor vi hele tiden render ind i sådan nogle... Hej, Leopold, siger hun, og vinker ned ved din knæ. Ja, han er også med. Jamen, hunde har det med at være mere trofast. Ja,
det er rigtigt. Nu vi taler om hunde, så er vi kommet på en sag, hvor vi tror, der er en varulv. En varulv? Ja. Er det det her over i Torvegade, tror jeg? Nej, du har hørt om det. Du kender måske Giselle. Er Giselle Monet? Ja, ja. Hun er medlem af Spiritistisk Trosamfund. Vi tænker nok. Ja, det tænker nok. Så du har hørt om sagen gennem hende? Hun var her for at snakke med mig. Og hun havde også en idé, om det var en varulv. Nej. Hvad troede hun, det var? Hun vidste ikke, hvad det var. Yes, du må ikke fortælle hende, at vi har sagt, at vi troede, det var en varulv. Jeg fortalte hende ikke selv, at jeg troede, det var en varulv. Altså, du havde allerede gættet det? Det lød sådan, ikke? Hvor meget har hun fortalt dig? Hun fortalte mig om, at der en dag lå et lig. Det er vist en måneds tid siden. Ja. Og det kaldte politiet. Mm. Men hun var jo bekymret, fordi for hende var det jo tydeligt tegn på, at der var noget åndemaneri på spil. Ja. Nå. Og hun havde jo selv kunne mærke det i ånderne. Hun sagde, at der var uro i husets ånder. Mm. Ja. Så kom hun til mig, og jeg tog med hjem til hende, og vi lavede en røgelsesceremoni sammen. Så fløj vi lidt rundt og kiggede på tingene. Så du har faktisk været i huset? Ja, ja. I en lejlighed. Nå. Og hvad? I fløj rundt til det? For noget? Der foregår noget i det hus, eller der har foregået noget i det hus. Der er, kan man sige, ekkoer, efterladte spor af noget meget frygteligt. Men noget, nå, kan du komme det lidt nærmere? Ja, det kan jeg måske. Vi betaler gerne. Nej, nej, selvfølgelig skal I ikke betale. Jeg vil hjælpe dig gerne, Lefitte, hvis han har brug for hjælp. Tak, selvfølgelig, det tænker jeg nok. Jeg har nogle idéer, men jeg får nok brug for lidt tid. Ja, jeg ved ikke, hvor meget hun har fortalt dig. Hun har fortalt dig, at de fandt det her lig. Jeg spurgte hende diskret, om hun så, om der manglede nogen indvold. Ja. Jeg ville selvfølgelig høre, om hun var klar over, om der manglede et hjerte, men jeg tror ikke, hun var klar over... Men hun har ikke fortalt dig, at de har fundet flere, vel? Jo. Det har hun. Ja, de fandt en til. Ja, hun har faktisk fundet en af dem. Ja. Hvis nok en kvinde. Du må ikke sige det her til politiet. Nej, jeg har ikke nogen planer om at snakke med politiet. Det er Spiritistisk Trossamfund. Ja, men... Når man kommer til mig, så er det alt for troligt. Hvis det er en varulv, så passer de tidspunkter, de forskellige mord er begået. De passer ikke med månefaserne. Jeg tror heller ikke, det er en varulv. Nej? Du tror ikke, det er en varulv? Nej. Efter jeg var der og lavede den ceremoni, ja, så var det nogle andre spor, jeg fandt. Jeg fandt spor af malakra. Malakra? Okkultisme 20. Du vil tids. Nej. Malakra. Malakra hører til en af de mest grusomme af dæmonerne. Den hører også til en af de forbudte dæmoner. Det er bloddæmonen, offringens dæmon. Ah, malakra er en. Malakra er en af de grådigste. Ja, okay. Og vemmeligt. Og hvis det er en malakra, så kan det ikke være en varulv. Men så skulle det være en eller anden form for malakra-tilbydelse? Det giver så heller ikke rigtig mening. Jeg kan ikke se, hvorfor det skulle ske i det hus, og med hvilket formål. Det forstår jeg slet ikke. Det gør sagen virkelig kompliceret. Giselle fortalte mig, at hvem var det, jeg tror, der var Pascal. Der er et meget religiøst par i ejendommen. Ja. Manden havde vist en teori om, at de nok snart ville få et tilbud om at sælge huset. Han er vist nok noget, der kalder Frelsens Hær. Ja, han er fra Frelsens Hær. En god religiøs mand. De ville snart få et tilbud om at sælge huset. Han troede, at man nogen gjorde det, for at de kunne købe huset. For at skræmme os væk. Ja, på den måde. Ja, ja. Men hvem skulle være interesseret i at købe det hus? Det ved jeg ikke. Nej. Det var bare en tanke, jeg gjorde mig. Hov, der er Paul. Hej Paul, velkommen til. Hej Paul. Mm-hmm. Hilser I aldrig på jeres skytsånder? Måske var det tid nu lige at kigge dem et øjeblik i øjnene. Hvis du synes det. Hvordan gør man det? Han står lige ved siden af dig. Bare kig. Jeg vender mig. Det kan godt være, du kan se ham. Det handler om at vende sig til synet. Ja, sådan. Smil til ham. Ja, ja. Og klø nu Leopold under øret. Hej, hej Leopold. Sådan. Ah, det blev den glad. Det var godt. Godt. Hej Paul. Han siger hej. Han nikker. Så du tror, der er tale om en malakra-tilbedelse, ikke en varulv, men nogen, der på en eller anden måde... Jeg ved ikke, om der taler om en malakra-tilbedelse, men jeg ved, at de spor, jeg fandt, var malakra. Så hvad der end er sket, er der blevet brugt malakra-kraft. Malakra er ikke en dæmon, vi plejer at have heroppe på disse brede grader. Hvis nu der skulle være tale om en eller anden form for malakra-tilbedelse og brug af kræfter, er det noget, der vil være fysiske tegn på efterfølgende, for eksempel pentagrammer, eller på anden måde steder, man har fremkaldt noget, eller hvordan det kommer meget an på, hvem vi har med at gøre. Hvis der må være tale om en heks, hvilket er højst usandsynligt. Og så er der tale om en åndemaner. Og hvis en åndemaner, så efterlader man sig ikke nogen tegn. Og dem har vi jo haft lidt at gøre med. Men Iris, vi har fundet ud af, at de her, de er blevet slået ihjel på samme sted, og så... Er de jo så efterfølgende nok blevet slæbt et sted? Ja, det er en af de ting, der fortæller noget om, at det kan ikke være en varulv. Ja, det er det samme ting. Siger du, ja, de har slæbt den det samme sted hen ned i kælderen? Ja, efter de blev slået ihjel et andet sted. Sådan ville en varulv ikke agere. Den ville spise hjertet i det øjeblik, den har slagtet sit liv. Ja, ikke? Jo. Det er sådan, den gør.
Det kunne godt være en offring, der var sindssygt meget blod. Men det lignede altså, som om det var en varvel, der havde taget dem. Altså noget, der var på størrelse. Altså dobbelt så stort som et almindeligt menneske. Men Malakra har også sine tjener. Kan det være en dæmon? Da jeg slog op, ud fra de informationer, jeg havde fået, fandt jeg frem til noget, de kalder blodfinger. En frygtelig dæmon. Det er en af Malakras tjenere. Og han offrer specifikt hjerter til Malakra. Okay, det lyder sørme hyggeligt. Det bliver værre. Værre? Hvorledes? Hvis først blodfinger er begyndt på de her offringer, så vil den blive ved, ja, indtil nogen stopper. Okay. Hvis vi ikke havde taget nok penge for det her job. Jamen, det er ikke os, der skal stoppe den der. Det kan vi sgu da ikke. Stop blod. Ingen skal stoppe den. Man skal finde ud af, hvem det er, der påkalder den. Når der er nogen, der påkalder den igen og igen og igen. Der er en, der opretholder besværgelsen. En, der opretholder aftalen. Ja. Okay. Ellers ville den ikke være. Okay, på den måde. Og hvis man kan stoppe den opretholdelse, så forsvinder blodfinger. Ja, ja. Så er der ikke nogen, der holder blodfinger fast i denne verden. Blodfinger er en dæmon. Hør slet ikke til her. Okay. Så betyder det, at blodfinger går rundt her i byen? Hvis det er således, er det ikke usandsynligt. Men jeg siger udtrykkeligt kun, hvis det er således. Ja, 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 ja. Selvfølgelig. Det bliver meget alvorligt, det her. Ja. Gilbert. Nå, vi må nok hellere tage op og kigge på huset. De der månesten, der lå ude i kurven. Hvad kostede de? De kostede 2 nobler stykker. Okay. Jeg tager lige 2 nobler op i hånden. Gør du med månesten? Men jeg snakker ikke med dig, Gilbert. Jeg tror, vi skal ned og kigge på huset nu. Ja, det tror jeg også. Tusind tak, Jes. Vi kommer snart tilbage igen, hvis vi har noget mere at spørge om. Godt. Men udover det, så er det dejligt at se. Ja, ja, i lige måde. Går det ellers godt? Ja, det gør det sådan set. Ja, det går. Jeg tænkte på, at I måske skulle deltage i en af vores healinger. Det vil vi overveje, ja. Det er frygtelig hyggeligt. Der er gulerodskage og te og rigtig hyggelige mennesker. Ja, det lyder i hvert fald noget, måske vi kunne overveje, ja. Det glæder jeg mig til. Ja, men Gilbert, du med? Klokken 13 i morgen, ja. Du har ikke noget mere en til en, som Gilbert han kunne Anton? Bruge? Anton? Klokken er hver mange. Vi er desværre nødt til at tage op til den overvågningsopgave nu. Du kan lige komme et kvarter i forvejen, en halv time måske, Gilbert. Ja, det kan godt være. Vi har jo lige på den her sag, så det er klart. Vi ikke love, at jeg kommer. Jeg skal nok prøve at få ham ud af døren. Så følger han jo ud af kirkerummet ind i butikken. Der er kommet 2 kunder, der går rundt og kigger, som hun lige hilser på. Jeg lægger diskret de 2 nobler op på disken. Hun lægger bare hånden på din hånd. Det behøver du ikke. Okay. Og så på vej ud, sørger jeg for, at Gilbert går først, og så tager jeg lige en månesten. Snille 16. Altså, jeg får lige en månesten med. Prøv at høre her, det er godt, at hun er meget sød, hende der. Jeg synes faktisk, hun er rigtig sød. Men det bliver lige lovligt hippieagtigt med te og gulerodskage til mig. Altså, det magter jeg sgu ikke rigtigt. Nu tager du bare ned til hende. Nej, jeg gør ikke. Jo. Nej, jeg har travlt med at arbejde og drikke mig pissefuld og ikke andet. Det kunne være, det var rart. Anton, stop. Vi har en vigtig opgave. Ja, ja, ja. Men i morgen, ikke? Jeg har ikke tid til at rende rundt og spise gulerodskage, vel? Men du kan da bare gå, før gulerodskagen kommer på bordet, ikke? Lad os køre. Så kører jeg ned langs havnemuren. Torvgade er gaden, der løber parallelt med havnemuren på den anden side af hendes butik. Det er så et kæmpestort boligområde, så I kører rundt om ned forbi Kultorvet og så ned ved Torvgade, hvor I ser de små, smalle, høje huse med de 4 etager, der står der rakt op og ned i forskellige farver. Det er utroligt smukt. Der er strikkebutikken, og der er cigarrbutikken. Hippie gøjler ud salg 1 og 2. Ej, jeg må sgu have en spids. Jeg parkerer bilen over på den side gaden. Og så holder I på tøj, briller og hat, ja. Går over gaden. Ej, for helvede, hold nu på den der kasket der. Jeg har lige fat i skylden på min 6 pence. Skal vi ikke kigge på den der strikkebutik? Hvad er klokken? Klokken er 20 minutter i år. Jeg synes, vi skal jo hen og få fat i Bernard. Ja, han bor på 3. sal. Ej? Og så sige, nu er vi kommet og ligesom lidt officielt. Hvad er vi her? Skal vi gå hen og ringe på? Ja. Gå hen og ringe på døren til 3. Men da I kommer op, kan I se, der er ikke ringklokke her. Man går bare lige ind, og så går man op ad trappen, op til den øverste etage, hvor der er et fint lille messingskilt. Det er en pæn opgang, det er et pænt hus, men det er ikke prangende. Kan man komme op på kvisten herfra også? Ja, det kan man. Ja, vi ringer på hos Bernard. Der går lidt tid, så bliver døren åbnet. Det er Bernard, der står der. Han tager sine briller af. Goddag, Bernard. Dupont og Lafitte. Velkommen til. Lafitte og Dupont. Det glæder mig at se, I er kommet. Ja. Jeg tænker, jeg skal vise jer ned i jeres værelse. Ja, det ville være dejligt. Kunne vi tage bagtrappen, bare for at se den? Det kunne vi sagtens. Så går vi lige igennem min lejlighed. Ja, det var det, jeg tænkte. Så der går ind i hans lejlighed.
der bemærker jeg selvfølgelig straks, hvordan den er opbygget. Sådan må alle lejlighederne være opbygget. Jeg kommer ind i en gang, derfor gangen ind i stuen, derfor gangen ind i køkkenet. Men det er ikke nogen stor lejlighed, hva'? Nej. Hans lejlighed bærer tydeligt på, han har været ungkarl hele sit liv. Han er meget nøjsommelig og ordentlig. Han har et kontor, han har et soveværelse, han spiser ude i køkkenet, og så har han et rum, han ikke bruger. Det er tomt. Der er meget lidt nips, tænker jeg. Ingen nips. Kun praktiske ting. Okay. Så fører han ud på bagtrappen. Den er usædvanlig vedligeholdt, ligesom resten af bygningen. Da trappen fører ned i kælderrummet, så peger han ned og siger, det her, det er den lille indhug, som I kan se, der er i gangen. Ja. Der er døren ud til baggården, og hvis man fortsætter ned gangen, kommer man ud til hovedtrappen. Ja. Det var hernede, hvor I kan se, der står de der gamle møbler. Det var der, vi fandt liget. Ja, det er tydeligt. Alle tre. Ja. Ja. Og herover. I kan se, det er næsten lige over for, hvor vi fandt livet. Mm. Der har vi indrettet rum til jer. Ja, meget vel. Ja, ja, ja. Og det er så et rum, der ligger skråt overfor. Og der har de ganske rigtigt rykket lidt op. De har sat en gammel jernseng med en madras og rækket den op. Et skrivebord og et klædeskab. Fint. Meget fint, herr Bernard. Meget fint. Er der andre ting, vi lige skal vide? Ja, så skal I naturligvis lige dem her, siger han. Og så tager jeg nogle nøgler op. Ah, ja. Og her er nøgler til hoveddøren. Her er nøgler til bagdøren. Og så vil jeg gerne have de skurene på, at de har modtaget nøglerne her. Ja, tak. Jeg skal under. Nej, tak. Og så vil jeg i aften gå roligt i seng, velvidende, at der er nogen, der våger. Vi skal gøre, hvad vi kan. Mange tak. Så bukker han, det lige før han slår hændene sammen, og så går han op. Det første, vi gør, det er, at vi undersøger det sted, hvor lige er blevet fundet. Ja. Der er stået nogle møbler omkring og sådan noget, ikke? Dem flytter vi, sådan så, at man kan overskue det hele. Styrke 10. Dobbelt 5. Double 1. Det er nogle tunge jernmøbler, I skal flytte. De sveder og bruser for dem væk. Og man kan også tydeligt se, at der er stadig lidt spor. Det er ikke noget voldsomt. Men I ved, hvad I skal kigge efter. Feltkundskab. Net. Nej. Jeg klarer med en fokus. Men du kan både se efterladenskaber af blod, og så af, at politiet har skåret små flager af gulvet. Okay, må se der. Der er politiet skåret noget af gulvet. Ja, det er rigtigt. Til deres prøver. Hmm. Ja. Men der har været blod der. Ja, der har været blod. Prøv at se her. Hjemme rundt her. Åh ja, det kan jeg godt se. Bioalkymi 14. 11. Jeg fokuserer den. Efter blodsporene at dømme, så er det klart, at vedkommende er ikke blevet slået ihjel her. Det blod, der er noget, der er drevet af livet. Så det er jo det samme, politiet konkluderer. Ja, det bekræfter også vores egen undersøgelse, ikke? Ja. Ja. Hmm. Nå, hvordan griber vi det her an? Skal vi, altså, de forventer jo, at vi sidder her og kukkeluger. Ikke? De forventer, at vi sidder her og glor. Og holder øje. Ja, ja, vi skal jo bare være her jo, ikke? Altså. Jamen, jeg havde egentlig tænkt mig, at vi skulle gå rundt og snakke med beboerne imens. Jamen, lad os lige starte med at gå ud i gården og kigge. Ja, lad os gøre det. Så der kan I stå og se på bagsiden. Den er lige så vedligeholdt som forsiden. Derover der er halvtaget med cyklerne. Derover der står skraldespandene. Den lille sti mellem træerne og buskene ud til gaden. Okay, så måden man kommer ind, det er gennem den lille sti? Ja. Vi snakker om at parkere bilen herinde, kan man... Det kan man godt. Lidt længere nede, hvor det her grønne område er, der er der sådan en større indkørsel til gården. Nej, jeg tænkte mere på at finde kiosk, så vi havde noget hyggers med, mens vi skulle holde udkig. Nå, nej, det behøver vi ikke. Jamen, det tror jeg nu nok, vi gør. Jeg går lige ud og kigger på, hvordan man kommer ud til vejen. Så du går ud ja. Igennem den lille sti. Ja. Det er tydeligvis her, man cykler ud ja. Og kommer ud på gaden, ja. Lige over på den anden side. Der ligger der en masse butikker, men der er ikke nogen kiosk. Nej, hvad med Klot? Har han ikke åben? Klot har nok åben. Så skal du ud foran huset. Ja, men så går du ud foran huset. Så du går rundt om. God aften, Klot. God aften, siger han og rejser sig op inden for baglokalet og kommer ud bampende på sin cigar. Nå. Og det er dem. Ja, ja, det er ja. Fedt. Jeg tænkte lige, at jeg vil stikke hovedet ind og sige hej. De er en fornuftig mand. Kom med om bag, så skal du få en cigar og en lille spis. Tak skal du have. Jeg tror, jeg har fundet mig en god nu, Tom. Ja, jeg har fundet en anden jumper. Ja. Du kan holde udkig, så kan jeg sidde ud. Klot. Ja, det er jo en værre redelighed, Klot. Nu skal du se den her. Så tager han en flaske, den ser dyr ud. Hvad er det? Det er så spændende. Ja, den er fra Rumenov. Nå? Det er en særlig konjak, men den er meget stærk. Skål. Skål. Den smager vidunderligt, og den er stærk. Ja, den er godt nok stærk, men det smager dejligt. Og cigar. Meget gerne, meget gerne. Er det også, er det Jebel, eller er det fra Visir? Det er fra Visir. Nå ja, det er jo ikke Rumenov længere. Nej, det er svært at vende sig til den nye verdensorden. Åh, den er god, hva'? Det er en god cigar. Nå, det var mig, der foreslog, at vi gik til jer. Det var godt tænkt. Ja, men jeg har hørt om jer. Mm.
Hvad er din opfattelse af, hvad der er sket her? Jeg ved jo ikke så meget om den slags ting, men jeg siger dig, at tingene er ikke, som det ser ud. Nu er det jo sådan, klogt. I vores branche, der er tingene aldrig, som de ser ud. Det her, det er et hus af facader. Du, hvordan er de enkelte forhold? Det virker sådan lidt anspændt. Hende der, Sofie der, hun virkede så lidt stram i betrækket, gjorde hun ikke det? Sofie er patentlig, hun vil helst ikke bruge penge, hun bruger mest sin energi på at holde øje med, hvor der er beskidt. Og i andre? Når vi har møder, så har hun altid en liste med, hvor hun har sit snavs på trappen. Og hvad med de andre to? Bernard og Pascal? Formand, Bernard. Han er en god fyr? Lige så patentlig som Sofie, men til at holde ud, fordi han også er dannet. Og han er jo bogfører, så det er jo godt at have ham som formand, tænker jeg. Det er derfor, han er formand. Og så denne Pascal. Hvad er han for en fyr? Pascal er en sød mand. De er jo meget religiøse. Og de arbejder jo i en religiøs organisation, der hedder Frelsens Hær, hvor de indsamler penge til at hjælpe de fattige og de nødstede og den slags ting. Det kan jeg forstå. De spiller meget på gadehjørnerne og indsamler penge. Jeg tror, han er sådan en chef eller noget. De tjener ikke dårligt. Hans kone er den mest vidunderlige kone, man kan forestille sig. Ja. Hvis det ikke lige var på grund af alt det religiøsitet, så kunne man da godt nap sådan en. Var hun en dejlig pige, ja. Er hun pæn? Meget pæn. Men er der nogen sådan kontroverser de forskellige beboere imellem? Der er altid kontroverser beboere imellem. Så nogen, der måske er lidt mere end bare... Der foregår også ting og sager. Og nogen er sammen med nogen. Nogen, de ikke burde være sammen med. Ja, det er det, der sker på kryds og tværs. Hold øje med, hvem der er sjovt nok altid er hjemme samtidig. Det burde jo ikke være så svært at finde ud af. Men jeg tror ikke, det er det, det handler. Det der, det er bare almindelig menneskelig smånidakid. Lige præcis. Liderlighed. Liderlighed, ja. Det er der meget af, den slags. Men det fører gerne til noget værre rod. Ja, det er i hvert fald min erfaring. Godt. Vi skal nok se, hvad vi kan gøre ved det her, så klogt. Jeg er fuldstændig tryg i dine hænder. Ja. Det er fedt. Jeg er bange for, det alvorligt, det her. Rigtig alvorligt. Det er fedt. Ja. Du er unkej. Ja. Det er også. Det hedder jeg luret. Men derfor det, tror jeg også, det er rigtig alvorligt, det her. For helvede, mand. Flere lavstammede... Har du hørt noget, hvordan økonomien her i huset, er den dårlig? Nej. Jeg er topgod. Er nogen, der er utilfreds med at bo? Der er en del ballade med det der nye par, der købte lejligheden derovre på første sal. Hvad for noget? De sætter Camille. Kunstnerne? Ja, pornokunstner. Ja, det har jeg hørt. At det var pornokunst, det der. Ja, vi har jo været lidt omkring at spørge. Ja, det ryster nogen i ejendommen. Ja, det kan jeg forstå. Og Pascal har været der et par gange med forslag om, at man kunne lave nogle forbud, der tvang den selvfølgelig. Jeg har ikke fået nogen tilbud fra nogle andre boligforeninger om at opkøbe huset. Nå, Pascals idé. Altså undskyld, jeg siger det, men vi bor dog i den del af byen, hvor en håndfuld gangster med nogle maskingevær vil gøre det samme. Ja, det har du ret i. Det har du ret i. Og jeg har ikke fået smadret min rod af min butik. Nej, det bekymrer mig godt nok, at folk går og smider lige af affaldsskak. Det er sgu noget mærkeligt noget. Og du er sikker på, at det ikke har noget med dem, der bor her i huset at gøre? Hvis jeg var dig, ville jeg mistænke hver en af dem. Det gør jeg også. Også mig. Vi har alle sammen lige kæld. Det har vi jo nok. Men tak for skænken. Det var virkelig godt. Ved hvad? Tag flasken med. Tak skal du have. Du er sgu en guttermand. Du står ude i baggrunden imellem sådan. Så går døren op, og der kommer en dame ud. Hun er ret køn, og det ved hun godt, kan man se. Hun kommer gående med en stor skraldespand, som hun bagler lidt med, fordi den er stor og besværlig. God aften, folk. Vil I have en hånd? Det ville være rart. Tak, tusind tak. Det er godt med et ordentligt mand, folk. Ja, jeg kan lige overtage fat. Stykke 7. Ja, du er sandelig stærk. Det var dejligt med en mand, folk, siger hun og går efter dig. Det er herovre, siger hun, peger over på skraldespandene, som du udmærket kan se. Ja. Hun åbner låget. Hvis du bare kan tømme den. Ja, jeg kan selv bringe den tilbage, når den er tom. Ja, selvfølgelig. Jeg tømmer den. Lad mig præsentere mig selv, Anton Dupont. Er du Dupont? Ja, jeg er Dupont. Jamen, Dupont, de er detektiver. Det er jer, der skal holde øje over os i nat. Til deres tid. Det gør mig så tryg, at I holder øje med mig. Men, og jeg er Adeline. Jeg er hende, der har strikkebutikken. Ah, din nye kæreste. Hej, Adeline. Hvor er det dejligt at møde dem. Det er dem, der har strikkebutikken. Ja, det er strikkebutikken. Det er min. Men også. Så undrer det os en lille smule. Man kunne have en strikkebutik. Det har vi godt nok aldrig hørt om før. At man kan have en strikkebutik? Ja. Kom med indenfor, så skal jeg vise dig, hvad jeg har. Jeg har garn fra hele verden. Nå, jamen, det vil jeg da gerne se. Jeg følger med. Du
du kan bare stille skraldespanden der, siger hun, da jeg kommer ind i køkkenet. Det er så fint. For jeg kommer ind ad bagtrappen, og det vil sige ind i beboelsesområdet. Ja. Det er jo noget mindre end de andre lejligheder. Der er kun 2 værelser her, og et toilet, og så er der forretning. Hvordan ser det ud? Det ser overdekoreret ud. Der står nipsgenstande overalt. Alt, hvad der er af figurer, har også et lille strikket tøj på. Selvfølgelig. Eller hæklet. Eller hæklet. Så fører hun dig ud i butikken, hvor der er sådan nogle underlige hylder, der mere ligner sådan nogle vinreoler. Hvor der ligger underlige garnnøgler i, forskellige typer garn og mange forskellige farver. Hun har tydeligvis placeret dem sådan i farveorden, så det ligner sådan en regnbue af farver på den ene væg. Det er godt nok organiseret det her, hva'? Ja, det ser jo smukt ud. Kunderne kan også lide det, når de kommer ind. Og så herover, der har jeg jo alle strikkepindene, siger hun. Og så peger hun hen, og så står der bare lange strikkepinde, små, lange. Der er nogen i sådan en underlig selen, så er der nogle store, nogle i metal og jern. Jeg kigger lige på det der selen. Strikkepinde i selen. Det gode ved dem er, at de er glatte på selve pinden, men hvis du bemærker ned for enden, der er de ru, og derfor let at holde i, når man strikker. Ja, men jeg har faktisk skulle bruge noget selen til et lille projekt, jeg har. Jeg tager et par stykker sådan, og holder dem mellem hænderne og gnider på dem. Koster kun 8 vejmark. Men jeg tror, det jeg skal bruge, skal være noget længere. Jeg tror det er bedst, jeg kører det selv, men jeg kan mærke, at det er det helt rigtige. Jeg sætter dem tilbage. Jeg vidste slet ikke, man kan få sætte en strikkepinde. Jo, altså det er jo ikke, fordi der kommer så mange kunder i butikken, men jeg sælger rigtig meget ud af huset. Det er sådan set det meste af min forretning. Ja. Men kunderne kan godt lide at have en butik. Det er jo en meget flot butik, ja. Men jeg har holdt lidt af en grund. Ja, ja det er en meget ulykkelig sag. Ja, det må man sige. Ja. Den har vi jo blevet sat på. Har du været involveret i noget af... Været involveret? Nej, eller se... Hvordan kunne de tro det? Naturligvis ikke. Jeg lægger min arm på hendes albue. Nå, okay, jeg misforstod dem. Undskyld. Nej, selvfølgelig ikke det. Men det kunne være, de havde set noget. Bemærket. Jeg har ikke set noget eller bemærket noget. Jeg sidder jo bare og strikker og går op i mine strikketing. Ja. Og pakker de ting, som kunderne bestiller. Hvor meget har de med de andre? Nej, nu ved jeg det. Ja. Efterår, solnedgang. Lige til dig. Nu skal du se. Kom den her vej. Så trækker hun dig ind i et lokale, hvor der ligger en bunkevis af hjemmestrikkede trøjer. Hun leder mellem dem, og så finder hun en blålilla en, der forestiller en solnedgang. Den her. Prøv lige at tage den på. Ej, hvor ved den klæder godt. Lige et øjeblik. Jeg vil tage alt mit tøj. Jeg har den på knæen. Shit, man. Den passer dig. Den er stor. Nej, den er varm. Den er lidt for stor, er den ikke? Du ser rigtig godt ud i den. Det frisker dig op med lidt farver. Jeg synes, den er lidt stor. Den er til dig. Behold du den bare på. Er den til mig? Ja. Det kan jeg virkelig ikke tage mod. Jo, naturligvis. Jeg begynder at tage den af. Nej, det må de endelig ikke gøre. Behold den nu bare på. De vil ikke skuffe en dame, vel? Nej, bestemt ikke. Mange tak for den fornemme gave. Ja, jeg har selv strikket den. Ja, det har jeg ikke et sekund i tvivl om. Så flot den er strikket. Tak skal du have. Men tilbage til mine spørgsmål. Ja, der er spørgsmål. Ja. Ja. Har de meget med de andre at gøre her i ejendommen? Meget med de andre at gøre? Ja. Altså hvordan? Ja, hvad? Altså jeg hilser på dem, hvis jeg ser dem. Ja. Jeg sidder bare hernede og strikker. Så du har ikke så meget med de andre at gøre? Nej, jeg sidder bare her og strikker. Hvad synes du om deres naboforretning? Nu når jeg tænker nærmere over det. Ja. Jeg har faktisk et halstørklæde, der vil gå til den, tror jeg. Men det kigger vi lige på bagefter. Okay. Er der noget andet, vi skal have snakket om? Jamen, jeg vil gerne høre lidt om de beboere. Jamen, jeg ved ikke rigtig noget om de beboere. Men jeg ved rigtig meget om strikke og halsterklæder. Jamen, det tager vi lige bagefter. Hvad synes du om Claude, deres nabo? Hvad han rakker? Eller hedder det ikke Umkejser nogen? Nå, jo. Nej, nu forstår jeg bedre, hvorfor. Ja. Så kan du se ud gennem vinduet, at der kommer Lefitte gående rundt og står og kigger efter dig ude i gården. Ja. Nu skal du se her, så kravler hun op og åbner et skab. Opdager jeg, han er derinde. Og så trækker hun nogle ting ud, og så vælter garntøjet over hende. Men hun når lige at fange det ene halsterklæde, der også er sådan blåt og lilla. Så trækker hun dig om halsen på dig. Du ser fantastisk ud. Ja, man får helt hjertet op at stå på sådan noget, ikke? Ja. Men det var godt, at vi kunne tale sammen. Det var godt, at vi fik det talt ud. Hvad synes du om Klot? Jeg tror, han sælger tobak. Det er vist rigtig usundt at ryge tobak. Altså lægen siger til mig, at man skal ikke ryge, fordi... Så bliver man syg, man hoster hele tiden. Man generer også sine omgivelser. Så dør man tidligt. Så en tobakshandler er vist ikke så godt. Mm. Men på den anden side har han jo aldrig rigtig gjort, men han er meget sød, tror jeg. Ja. Jeg har sagt hej til ham flere gange. Hvad med Giselle? Kender du hende? Er hende op på anden sal? Anden til højre? Nå, jeg er hende til anden på højre. Får jeg en fornemmelse af, at hun prøver at snyde mig? Sind 27. Nej, 11. Du kan jo nok ikke have din jakke på. Den er jo nok for lille i forhold til den tykke sweaters. Men jeg kan garantere dig for, at den sweaters, den er altså meget mere varm end din jakke. Ja, men jeg står og slås lidt med det. Jamen, jeg skal have min jakke på. Nå,
Mange tak. Jamen, det var så lidt. Hvis der endelig er noget, de vil spørge om, så vil jeg svare lige så klart næste gang. Nu skal I se det den her vej. Det er ham, de snakker om. At der er vist noget med, at han kan få nogle mareridt. Han har vist været i krig nede i Suborien en gang. Og sådan noget. I Suborien? Ja, han er jo gammel soldat. I Suborien? Pingo. Jeg vil så. Så åbner om bagdøren. Nej, du har fået en ny sømandsvætter. Ja, det var rigtig hyggeligt. Flot. Luk, det var rigtig hyggeligt. Du er velkommen igen en anden gang. Er det dem, der har strikket den smukke sweater til min ven? Ja, det er mig, der har kreeret den lille forsøg. Og så må det være Lafitte. Det er jeg. Det er Lafitte. Lafitte, lige et øjeblik. Jeg har lige noget til dem. Jeg hjælper ham indenfor. Jeg kan desværre ikke tåle strikkede ting. Jeg går bare. Nej, for jeg har fat i krampe. Det er en meget, meget flot sweater, du har fået. Jeg tror, den havde glædt på over. Jeg tror, der er dig. En til dig også. Men nu skal du se, hvad jeg har fået. En anden. Jeg skal ikke fange sig af noget strikværk. Kom tilbage! Det er først ude forbi den lille sti ude på gaden, at I når hinanden. Jeg er helt ude. Hvad fanden laver du, din fucking kultur? Kom nu her. Hold kæft, den er flot. For fanden, jeg kunne ikke. Nej, det ved jeg da godt, men det er for det stadig sjovt. Du har lyttet til LEF-podcasten Dyret i Hjertet, produceret af Levende Eventyr og Fantasi. Vi er en lille virksomhed, der producerer gratis podcast, og derfor har vi brug for dig som sponsor på patreon.com. For kun 20 kroner om måneden får du alle podcasts, så snart de er produceret, flere måneder før alle andre. Få et overblik over alle vores produktioner på lefnet.dk. Med venlig hilsen, Jakob Octavius Jarlskov.